ned, kan du mærke det? Så vipper du sådan her. Prøv at se, sådan der, ikke? Så presser du, så presser du skallen fra hinanden, ikke? Så sidder lukkemusklen her, der, mellem mine to fingre der, ikke? Den skal du have fat i, ja. Din bedstefar nu, ikke? Nu skulle han holde tale. Jo, det går han også. Ja. Ved du hvad, Erik? Vi har faktisk film fra vores bryllupsdag, hvor du står og renser tagrør lige over på vores gård. På dagen. Om formiddagen. Om formiddagen? Ja, du var jo med til bryllup. Du stod op og var fin om eftermiddagen og om aftenen. Det var slet ikke noget, du kunne til. Der er simpelthen taget den film med hele dagen. Og der står lukkemusklen sidder den der. Nej, lukkemusklen sidder her. Der. Ja. Og så hængsel, den har et hængsel der, ikke? Og så en muskel, prøv at se. Et hængsel der, og så en muskel. Ja. Se, der har du hængsel, ikke? Ja. Og normalt går man jo ind med østers og åbner der med sådan en kniv, der ligner et æg, der er skåret over, ikke? Men ikke på de her Bretagne-østers. Som også er stille fra Stillehavet. Ja. Det er en stillehavsøster, som hedder gigasøster. Så skulle du lige have skåret lukkemuskel fra, den sidder der. Ja. Og det ligger derinde. Ja, ellers du kan også, det mest kød, det sidder i den lukkemuskel der. Ja, og så hælder vandet væk, fordi det er jo som at drikke ren saltvand, ikke? Ja, det. Så var der sådan nogle, hvad hedder det, amerikanske spionsatellitter, der havde opdaget, Du bare styr på det der. Altså i restauranterne, der hælder man ikke vandet væk. Der åbner man, og så hælder man vandet væk, så samler det vand, og drikker man det vand som først. Og det hedder faktisk, ja, og det hedder faktisk, så det nu gør i den her verden, jomfru. Ja. Der skete jo ikke noget, fordi det regnede ikke i Danmark. Ja, jeg er uplug. Jeg tager en stol. Se. Ja, det er sådan. Ja, og så skal du ned ved over underskal, og det er der. Det er også i Norge, hvor det regnede.